og et rigtig godt planlagt arrangement. Jeg er også rigtig glad for at se dig, der er så mange, der har mødt op her til aften. Jeg hedder Brigitte Klintskov-Jerk, og sidder i Folketinget for det Konservative Folkeparti. Jeg har tre emner, som jeg vil nævne, og så håber jeg selvfølgelig, at vi får en god debat og en god dialog og nogle gode spørgsmål. Men den ene ting, jeg vil nævne, det er, at vi skal styrke klimaindsatsen. Vi vil gerne have en klimalov, hvor vi laver trepartsforhandlinger med klimaåret, erhvervslivet og regeringen, hvor vi sætter femårige delmål for CO2-udledningen. Fordi det er vigtigt, at vi står sammen om og er fælles om at løfte den her klimadagsorden. Og heldigvis er det sådan, at vores virksomheder vil rigtig gerne bidrage til klimaindsatsen. Jeg har selv besøgt to virksomheder i denne her uge her, Novozymes og DSV Transport.